Velkommen til Esbjerg, og velkommen til dagens møde i Erhvervsforum. Dagens første stop er Esbjerg Havn. Vi kommer jo oprindeligt fra landbrugseksporten til England, så har vi haft fiskeriet, så kom olie og gassen i 70'erne, og nu er det virkelig havvindmøllerne, der er ved at tage fart. Så havnen har, skiftet forretningsområder igennem tiderne, og det har altid været en dynamo for Esbjerg by. I dag er det sådan, at en 8-10.000 mennesker er beskæftiget med energi og havn. Vi kunne jo se for en del år tilbage, at fiskeriet bevægede sig i en retning, og det var en nedadgående kurve her for Esbjerg. Og da der så samtidig var en vækst på olie- og gasaktiviteterne i Nordsøen, jamen så har vi forstået at gribe den bold, der var i luften, og også indrette os derefter. Og det har vores virksomhed også været gode til, og derfor er transformeringen faktisk sket smertefrit. Og nu kører vi så ud sydpå. Vores fornemmeste opgave, det er at levere infrastruktur. Og det, man kan sige, der er sket de senere år, det er blandt andet havvindmølleindustrien har stillet krav om meget kraftig infrastruktur til tunge komponenter og sådan noget. Så alt er blevet større, tungere på havnen. Vi er målbevidst gået efter at bekendt som energimetropol og har sat os tungt på det marked, når vi snakker både olie, gas og vind. Og der er ingen tvivl om, at vores offshore-center, som er et nationalt videnscenter, der har vi også nu et fjerde ben, vi skal til at dykke, nemlig bølgeenergien, fordi vi kan godt se, at det bevæger sig i den grønne retning, og det indstiller vi os naturligvis også på. Det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne betjene dansk erhvervsliv, og det er især dansk produktion. Vi er simpelthen deres stykke infrastruktur. Vi har også set nye kunder komme til havnen, Siemens, Vestas, Dong Energy, Vattenfall, og de er her alle sammen med den nye type energi, og det er dem, som investerer de her meget store milliardbeløb. Men du skal altså også have en underskov af virksomheder, som før har serviceret fiskeriet. De skal være parat til nu at servicere hele energisektoren, og det har de ret hurtigt, for ikke at sige meget hurtigt, omstillet sig til, så vi i dag har en meget velfungerende energihavn her i Esbjerg. Olie- og gasaktiviteterne har været store og er fortsat store, og vil også været i en lang årrække endnu. Det er vi rigtig glade for. Der var nogen, der sådan set næsten var nået frem til den sidste olie for at blive i det sprog, og det ligger heldigvis nu en 30-40-50 år frem i tiden. Der er ingen tvivl om, det her det fylder rigtig meget. Vi har så mange jobs, der relaterer sig til energisektoren, at det har været svært at se os foruden det. Det er langt oversteget, hvad vi sådan havde gået og troet på, fordi man hører godt nok noget om Esbjerg og så videre, men det er langt væk fra København. Så jeg er blevet meget overrasket over, hvor langt frem man er med tingene. Det giver jo også mulighed for at se, hvad er det, der foregår i Danmark. Hvor foregår tingene henne, og hvad er det for nogle ting, der bliver fokuseret på. Så det har været en god dag.